Hej folkens! Velkommen til en adventure map, som er meget anderledes. Som hedder Master Surgeon. Uha. Vi skal være mesterkirurger, og det lader en person, der hedder Super Trinity. Så er han rigtig glad for sig selv, og de har lavet lysende bogstaver. Så han er rigtig glad for sig selv. Han har også gjort sådan, som man kan sige deroppe i toppen, så han er rigtig glad. Jeg tror, personens yndlingsfarve i hvert fald er sådan gul, orange og rød eller sådan noget. Ja, jeg har også en, der godt kan lide de farver her. Men det er ikke det, det skal handle om i dag. Hvad er det, det skal handle om i dag? Hvorfor har vi lige præcis valgt at spille den her bane her, Søsk? Hvorfor har vi valgt at spille den her? Det var det, jeg var i gang med at spørge dig om, men nu spørger du mig. Det er fordi, at den her map her, jeg ved ikke rigtig. Jeg kan ikke rigtig sådan finde ud af, om ham, der har lavet de her map her, dansker. Men en ting, som vi har bemærket, det er, jeg ved ikke, om I nogensinde har bemærket, der var en video, der hed "Vi skærer i Robins Amse", og det er sådan noget, vi kunne altså ikke undgå at tænke, vi skærer i Robins Amse, hvad for noget? Ja, vi sad bare sådan og kiggede lidt på internettet og så nogle YouTube-videoer. Så vi bare sådan lige pludselig, at der var den her video, som Sviske så, ja, kaldte det, at den hedder "Vi skærer i Robins Amse". Og den er en af jer derude, der har lavet. Og det er en og da han spillede en adventure map, som hed Master Surgeon. Ja. Og jeg skulle åbenbart være med i den. Altså Robin Sams, altså Robin, men ikke Sami. Ikke mig, ikke men Sami, vi synes, skal men, med i den. Så vi skal operere og helbrede en masse mennesker. Ja. Og det er vist noget med, at en af dem er mig. Jeg har ikke set noget om, hvordan den her map er eller noget. Vi ved bare, at jeg er åbenbart med i den. Ja, så det er sådan, vi ved ikke, hvad vi skal forvente af den her adventure map overhovedet. Vi ved bare, at vi skal med i den. Ui. Master Surgeon. Og det står på en fancy måde. Det ser sejt ud. Wow. Det ser mega fedt ud. Man kan falde ned. Siske dog. Jeg havde ikke regnet med, at man kunne falde. Sisk, der er ligesom ikke noget til at holde ud i siderne, vel? What? Er min lydeffekt er slået fra? Jeg fik ikke lydeffekt der. Nå, det er fordi, de har slået. Det er fordi, der er en custom, der er en custom texture pack. Jeg var lige ved at hoppe ud selv der. Jeg kan ikke se dig. Jeg kunne heller ikke se dig lige før, men nu kan jeg se dig. Den er lige foran dig. Ja, det er den der glitch, når man teleporter. Sådan der, så kan vi se hinanden. Jeg kan ikke se dig. Okay. Jeg kan ikke se dig. Jeg kommer nok. Okay. Okay, der kan vi se på omkring mappen. Det er vi ikke interesseret i. Det er lige meget. Typer af blokke. Hvad er det her? Der er en skalpel. Ej, hvor sejt. Det er da lidt cool. En skal. Jeg kan godt lige klikke her. Skalpel. Okay. Det kan vi da godt se. ding. What? Hvorfor skal man klikke på det? Er det fordi vi skal? Nå, man kan holde over spørgsmålstegnet. Skalpellen kan fjerne ting og ben, og den kan også godt fjerne organer og sådan noget. Okay. Okay. Leveren, den kan laves til en god lever ved at bruge medicin på den. man kan måske være ret svært at komme til lungerne, fordi der er jo ribs rundt om. Hvad med hjernen? Hjernen, control center. Rør ikke, med mindre du virkelig skal gøre det. Okay, noget nummer er det. Ja. Yeah. Nogle af de her ting er bare sådan noget er bare sådan ting, hvor jeg bare så tænker sådan lidt, hvorfor skal jeg læse det? Like, jeg ved da godt med nogle af dem, hvad de mest af det er. Okay, bakterier, det skal man nogle gange fjerne og sådan noget. Det er bakterier, det kan vi ikke have. Okay, så man kan se, det man kan fjerne, det har sådan nogle det har lidt sådan cracks i det. Og så skin, som der er cut og sådan noget. Og så er der bandager og medicin og... Det lyder som sådan noget trauma center, synes jeg lige pludselig. Og skin, som ikke har det godt. Brug medicin for at helbrede det. Okay, det lyder godt. Det lyder som sådan, ikke du har spillet før. Kan du stadig ikke se mig? Nej, jeg kan stadig ikke se mig. Åh, jeg hader den bug i Minecraft. Jeg forstår ikke den. Fordi problemet er, at jeg kan ikke gå ud ind. Jamen, så prøver jeg bare at gå ud ind igen. Jeg kan nemlig ikke, fordi det er mig, der er serveren. Kan du se mig nu? Nej. Nå. Hvor er jeg kaldet? Okay, jeg trykker start game. Kan du se mig nu? Nej, det kan jeg ikke, men jeg kan se en... Det er dig? Så du er den nye kirurg? Ja, det er mig. Jeg er genial kirurg. Vi er kirurger. Jeg vil guide dig igennem den her procedure. Spindelig. Så lad os begynde. Godt, han har da andet for nogle kort. Det er det Steve. Jeg tror, du ved, hvem hun er. Hun er? Ja. Han er. Ham. Åh, han har cyklet på en cykel, som der ikke er i Minecraft, og så faldt han ned. Ej, det er ærgerligt. Så i dag vil du være kirurgen. Hold op, mand, du er godt nok. Det første step er, at vi skal bruge medicin på unhealthy skin.
Du kan stoppe blødningen ved at kaste bandager på det, på det skårede skin. Kaste bandager? Kaste det direkte, okay. Smider det bare. Så du kan bruge medicin ved at højreklikke på den unhealthy skin med det. Så kan det være, det virker nu. Vi har lige fået slukket til en zombie. Jeg ved ikke, det er sådan en bug i de nyere Minecraft-versioner. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor. Men vi kan få fat i vores bandager. Har du fået bandager? Jeg har fået noget andet. Nej, du har også fået sådan et fint plaster. Du fik medicinen. Jeg har kun fået en bandage. Jeg tror ikke, du skal overlade medicin til Sami. Du ved, hvordan jeg er. Så vi kaster en bandage. Åh, så er det. Lol, der kom så et hjerte. Der kommer hjerte. Åh. Lol, hvor er det cute. Nå, det var sådan der. Åh, med andre ord, så er det kærlighed, der løser det hele. Okay, du skal lige have en bandage her. Sådan der. Jeg tror lige, det var på året sådan. Okay. Har du medicinen? Må jeg få? Ja, jeg tror ikke, at jeg skal have det. Jeg stoler ikke på mig selv nok til, det er mig, der skal have det. Nice job, surgeon! Yay! Så skal vi perfekte kirurger! Klar til den bedste del? Ui. Her skal... den bedste del direkte! Skalpellen! Okay. Find den del, vi kan fjerne, og... okay. Men har vi han er bare faldet på sin cykel. Der er godt nok sket meget på det fald, må jeg indrømme. Holy moly. Det ser så forkert ud, at man skal sådan skal smadre knoglerne på den måde. Okay. Du skal finde og ødelægge alt bakterierne og organerne, du kan finde. nej. Så vi skal fjerne de her blokke. Okay. Vi skal operere ham. Og så der, hvor de ødelagt, det der, vi skal slå? Ja. Okay, ej, hvor sjovt. Jeg kan godt lide, hvordan vi bare ødelægger hans knogle. Jeg håber, vi lægger dem ind igen. Ja, jeg håber altså også, det er ikke særlig godt for ham, hvis vi ødelægger hans knogler. Ja, lige præcis. Det er det, jeg tænker. Men jeg synes, det er sejt, at vi... rundt i hans krop. Det er sejt. Vi skal finde bakterier. Der er bakterier. Jeg føler, at vi har været inde i kroppe før. Ja, det har vi faktisk i Sleep 2. Der var vi også inde i ens krop. Jeg synes helt til, vi ender med at være i folks kroppe. Det er ikke havet der. Vi skal finde bakterierne. Jeg kan ikke hoppe over. Ja, sådan der. Der er en bakterie. Har du også fundet en baktusse? Ja. Jeg fandt også en baktusse. Der er endnu en baktusse. Der er et hjert der. Hvad gør jeg den? Er det ikke hjertet? Ødelag vi hans hjert? Jeg fik et eller andet. Skal jeg stille den her? No. Place organs and bacteria below. Okay, vi skal lægge den. Jeg har lige for haft lagt et hjert derinde. Well done, du kan nu starte den næste surgery. Vi har jo dræbt Stig, vi tog hans hjerte ud. Vi opererede ham jo ikke, vi dræbte ham jo. Så skal vi gode... Er vi gode kirurger? Kan du stadig se mig? Ja. Det er godt. Er vi gode kirurger, søske? Det håber jeg da. Håber jeg også. Okay, det her, det er maveproblemer. Uha. Kan du få medicin? Du kan spise for meget mexicansk mad. Du kan bare højreklikke på den her, skin. Den skal nemlig lige fixes. Sådan der. Jeg kan godt lide, han har maveproblemer. Hvordan har han fået cuts af det? Han er bare blevet cuttet. Han har også en i hovedet, altså sådan lidt. Hvordan? Og så sådan der. Jeg vil lære det her hurtigt. Nice. Og så skal vi ned igen. Ned igen, ja. Jeg får det så dårligt over, at vi smadrer knogler på den her måde. Jamen, det er da synd for ham, hvad han har gjort. Time limit. 60 sekunder. Wow. Okay. Han er ved at dø, så vi skal skynde os. Vi skynder os. Eller jeg skynder mig. Vi skal redde ham, inden han dør. Han får hjertestop. Jeg er i gang. Hvor er du hoppet hen? Jeg kan ikke finde rundt i den her mave. Sådan der. Okay. Jeg kan godt finde rundt i den her mave. Jeg faldt ned. Det tror jeg ikke var en særlig god. Nej, så skynd dig, Jeg er i gang med at skynde mig. Der var der nogle bakterier. Jeg har også fundet en baktus her. Har du fundet baktuser? Jeg elsker baktuserne, de lille af. Jeg tager også lige maven ud. Tager hele maven ud? Ja. Vi tager hele han har ikke brug for den længere. Sådan der, vi redder dem. Ja. Han blev overlever. Søsk, vi er fantastiske. Yay. Vi burde få sådan en doktorgrad ting, ikke? Ja, det burde vi faktisk. Vi burde faktisk blive kendt som Dr. Robin Samse. Er det Superman? Forgiftet lever. Superman, har du lavet? Har du nu spist kryptonit? Har du spist kryptonit? Lol, Svist. God damn it. Hey, Superman, du er så fjollet. Om kryptonit. Det var noget fjollet nu. Det er da ikke særlig god idé, Superman. Jeg har ikke mere medicin. Jeg har noget medicin her. Jeg fandt noget. Sådan der. Det synes jeg er sjovt, det der medicin. Det var sådan noget grøn snask. Så nu skal vi operere Superman. Okay.
Okay, hvor er et sikkert sted at smadre kan man, ham? Hvor kan du skære det, Superman? Det lyder ikke så godt, når man sådan siger kirurg, at man smadrer nogen. Det gør vi da, vi smadrer ham. Smadrer folk indvendigt. Okay, vi har 4 sekunder. Vi har 4 sekunder til at skynde os at operere ham. Jeg tror, du sagde 4 sekunder siden. 80. Okay, 80. Det er faktisk en god ting, vi er 2 personer. Det hjælper sådan lidt på det. Ja, det tror jeg også. Eller, det tror jeg ikke. Hold op, der... Hvad er det her, jeg har fundet? Ad, hvad er der herinde? Jeg tror, jeg har fundet mavesyre eller sådan noget, siske. Det tror jeg, jeg har. Må man hoppe ned i det? Eller skal man slå det? Ah! Den må du ikke hoppe ned i. Den one-shottede mig. Okay, jeg fortsætter bare videre. Nej, så der er parkour-agtigt i det her. Hvem havde nogensinde troet, vi skulle parkour i en mave? Ja, det havde jeg ikke, og nok heller ikke lige regnet med, det vi skulle gøre. Der er godt nok meget snask her. Okay, jeg har fået ordnet. Har du fået ordnet det værste? Nej! Siske dog. Hvad med den anden vej, du lige gået? Der var også en lille smule. Det var der, hvor man kunne se det der ikon der for, hvis man har vundet-agtigt. Jeg har fundet et sted her. Man kan... jeg fandt en baktusse. Har du hoppet op? Hvad? Hoppede du op? Nej, jeg er så et andet sted. Jeg ødelægger lige steder, man gerne må ødelægge. Hoppede du op af den der hoppedel der? Ja. Altså... Fandt du det, der var? Jeg tror, jeg har fundet det hele, der var i det område. Vi mangler én ting. Kun én? Men det står der. Problemet er, at vi har kun 14 sekunder. Og så dør han. Nej! Jeg dør hurtigere, end han gør! Ja, du døde også. Jeg kan ikke finde ud af det der. Svisk, hvor er den sidste ting? Hej, Svisk, jeg har fundet dig. Hvor er den sidste ting, Svisk? Altså, der er noget deroppe. Men det er ikke en baktusse, det er mere de der organ... Så du tog den ikke? Gik du op og tog den ikke? Jamen, jeg kiggede bare på den. Jeg ville så sprang de der bakterier først. Undskyld. Så du var hele vejen op, og du hoppede ned igen? Nej. Det er løgn, Svisk. Det gjorde du bare ikke. Nej. Så vi skal skynde os. Okay, vi skynder os. Igen, jeg burde ikke være kirurg. Nej, det burde du godt nok ikke. Tak for støtten. Du er bare sådan en, like, sådan lidt like, åh, jeg ved ikke rigtigt, du ved, det er sygt, men jeg ved ikke rigtigt, om jeg skal gøre noget lige nu. Så der er den. Sådan der. Okay, du har fundet den nu. Du blev skåret ud, blev wrecked. Bogstaveligt talt, get flicked. Ja, get flicked. Ej, hold op. Hold op. Har du fundet den sidste? Jeg er i gang. Jeg tror efterhånden, jeg er ved at finde det sidste nu. Au. Siske dog. Det er godt nok noget mavesyre. Ja, hold op. Hey, vi fandt det sidste. Sådan der. Ding. Jeg elsker søsteren. Jeg elsker søsteren, der lyder ding, ding, ding. Den er mega nice. Lungefejl. Nej, han har lungerfejl, Svisk. Lungerfejl. Han har lunger, han har flertals lungerfejl. Der skal nogle bandager. Så nu skal du bare tage den helt med ro. Du skal bare have nogle... Ja, ham her, den ved jeg godt. Du skal godt, bare have noget snask, så går det nok. Det er også en YouTuber, ham her. Ja, jeg tror alle er YouTuber. Er Superman en YouTuber? Det er han nu. Steve er også en YouTuber. Alle er YouTuber. Okay, vi har... Okay, hvor skal nej, vi... her. Det er under os. Hvor spottet. Jeg synes, de her kroppe begynder at blive mere og mere avancerede. Ja, det synes jeg godt nok også. Hvis du tager den der, så fortsætter jeg videre, så teamworker vi en lille smule. Og så ser vi, om der er noget, der kan fixes. Jeg tror ikke, man skal holde øje. Jeg tror også, man skal holde meget godt øje. Du var faktisk ved at overse noget her. Den var altså svær at se. Den var virkelig svær at se, den her. Jeg gør lige sådan en halv parkour. Nej! Siske dog. Du skal ikke dø endnu. Det er der ikke tid til. Der er ikke tid til det. Der er ikke tid til dig. Vi Dan the Diamond Minecart, ikke den hedder? Ja, egentlig det. Nej, lad være. Hvorfor skal det være så svært? Vi kan godt gøre det her, Siske. Jeg kan faktisk godt lide det her. Jeg synes faktisk, det er ret fedt emne. Nej! Jeg synes også, det er svært at hoppe forbi det her. Jamen, jeg kom faktisk over, og så kom jeg bare til at fæle på en mega nederen måde. Jeg kan ikke finde ud af at hoppe forbi det. Jeg fik den. Gjorde du? Laver du sådan en tilløb? Du skal bare løbe og så hoppe. Lige inden du kommer over, bliver du til at hoppe. Ej, det er det, Siske! Jeg er den perfekte. Okay, vi mangler én ting mere. Jeg har fundet hans lunger herovre. Kan du tage kan du gå over til dem? Nå, okay. Jeg har også fundet det sidste bakterie. Vi redder ham. Nej, jeg er død. Ej, det er løgn, Siske. Nej, vi skal lade dig tænde parkour igen. Jeg hader parkour. Nej! Jeg døde også. Du kan godt gøre det, Siske. Jeg kan godt lide, det er faktisk kirurgerne, der dør mere end patienten. Vi dør flere gange. Det er ikke godt, det her, Siske. Jeg er der næsten. Jeg rørte faktisk.
Jeg rørte faktisk jorden, og jeg fik faktisk det der med, at jeg... du fik det hele, okay. Lol, nice. Så jeg får æren. Prøv at se, hvor en god kirurg jeg er. Næste patient. Det er busbytkirtlen har sygdom. Busbytkirtlen? Ja, busbytkirtlen, ikke den hedder? Jeg elsker bare, hvordan de ender altid med at få sådan små scratches. Jamen, de må da... Det er ligesom det der, den der sygdom der i... hvad hedder det nu? Det er ligesom Higurashi, det er sådan noget. De begynder bare at klø sig selv over det hele og sådan noget. Ja, lige præcis. Det kan nice job! Jeg elsker sådan en effekt med, at de bare sådan siger splat i midten. Ja, bare sådan... Ah, min tunge. Er der ikke min tunge i min læbe? Au, au, au. Nå, Siske, nu er du ikke kommet endnu mere til skade, okay. End du allerede er. Oh, Siske, har du, vi opererer. Vi skal ind. Lad os gå indenfor i hans indre. Åh oh, nej, det ligner en labyrint. Okay, oh, nej, kan vi... Min... Okay. Siske, mm-hmm. Min mave er også en labyrint. Ja, det er den i hvert fald. Yes. Jeg har fundet en. Godt start. God start hedder det, ikke godt start. Godt start, det lyder som must start. Must start. Ej, hvor irriterende, der er mange steder, hvor man er nødt til at hoppe op, ikke? Og jeg tror virkelig, det bliver svært at finde alle stederne, hvor de er. Ja, lige præcis. Jeg synes, der er sådan... Fand en til. Jeg synes, det er svært at se de der scratches, de har sådan på kødet, eller hvad siger man? Ja, på dens flesh, eller tissue hedder det jo faktisk. Tissue. Sådan der. Jeg har fundet en her også. Sådan der. Så mangler det kun den sidste. Hvor er den sidste? Tror du ikke, det er det der ikon der? Oh, det er ikonet. Åh, den her. Har du fundet den? LOL rigged. LOL, har jeg kommet til... Hvorfor har du på fornemmelse, at jeg kommer til at gå forbi? Du fik det hele igen. Ja, yeah, jeg får æren igen. Jeg er sej. Prøv at se, hvor god jeg er. Sådan der. Boing, boing, boing. Boing, boing, boing. Galleblære removal. Næste patient. Du skal fjerne galleblæren. Kan du prøve at sige det ord igen? Galleblæren. Blæren. Hvor du så, du kan ikke sige det. Hvorfor? Nu siger sådan en gallebjørn. Er du klar? Søske dog. Sådan der. Så går vi ned. Ned i enden af voldene. Wow. Hey, kan man dø her? Søs, nej! Dumme. Det er ikke ligesom at tage et bad, det her. Jeg tror, det er mavesyre. Jeg vil ikke rende i mavesyre. Hvad er det her for en del af kroppen? Jeg tror aldrig, jeg har set den her del af kroppen før. Hvad er der galt med deres kroppe, mand? Det er jo ikke den læge, de har brug for. Er det ikke noget? Er det ikke det der med, at man plejer at sige, at alle mennesker, de er ens indvendigt? Det synes jeg virkelig ikke, den her adventure med beviser på nogen som helst måde. Jeg kan ikke se noget som helst andet. Nej, men det er sådan... Det forvirrer øjnene, alle de her mand. Jeg har fundet et sted her. Så der var intet i den vej der? Åbenbart ikke. Men jeg har fundet en baktusse her, sådan der. Det var godt, Søs, fordi der var ikke noget den vej, Linde. Men jeg synes faktisk, det er sjovt at så sådan lede efter tingene. Jeg ved ikke, hvorfor jeg elsker sådan nogle lege, hvor man skal lede efter ting. Det har altid været så god til. Ligesom sådan noget tampen brænder lege og sådan noget, det kan jeg godt lide. Okay, der var en. Det er hygge. Det er hygge at reparere folk. Det er hygge at operere folk. Nu mangler vi mangler to mere. To mere? Okay. Det kunne faktisk være ret smart. Måske hvis man i virkeligheden bare kunne gå ind i en anden persons krop og bare operere dem, men bare gå ind i dem. Jeg tror faktisk, det ville være super smart. Ved du, hvad det sjove er? Jeg kan huske, dengang vi gik i 4. klasse, ikke også? Der havde vi sådan en diskussion med sådan... Altså, det var dengang, vi gik i 4. klasse, som sagt. Så det er mange år siden. Og der sad vi og havde en diskussion med, tror I, om 10 år, der vil man kunne gå ind i folks kroppe og sådan gøre sig selv lille mikroskopiske, fordi vi så sådan en film. Nej. Og vi alle var sådan helt, ja, det kan man da godt om 10 år. Sådan, nej. Det kan man ikke. Nej. Jeg kan godt lide, I bare kommet til konklusion. Ja, selvfølgelig kan man da det sådan lidt. Jeg vil tænke bare sådan, at det virker da realistisk nok. Sådan der, ej, vi lærer bare at skrømpe folk. Sådan et, ja, det er meget realistisk. Ej, hvor der mange blinde veje. Ja, det synes jeg også. Det må være noget med blindtarm. Det kunne faktisk godt være, det var tarmen. Blindtarmen der. Jeg tror faktisk, det er tarmene, for at være ærlig. Det er meget ironisk. Det må det faktisk næsten være. Det giver kun mening, det er tarmene. Problemet her, jeg kan ikke finde det. Det kan heller ikke finde. Jeg føler også, jeg går i ring konstant. Siske! Hvor... Du dør hele tiden. Hvor er det henne? Undskyld. Der dør hele tiden, så dør du selv. Skid. Det er okay. Værste, jeg tvivler på, hvor lang tid vi er tilbage. Okay, hvor er den henne? Hvor er de sidste to henne? Jeg kan virkelig ikke sætte fingeren på, hvor de sidste ting de er. Jeg føler virkelig, vi har gået sådan over det hele. Jeg tror, de ligger i loftet eller sådan noget. Nå, det har jeg faktisk ikke engang tænkt over. Og her var der en. Var den oppe på loftet? Nej, den var nede i jorden. Vi har kun 10 sekunder tilbage! Skynd dig! Ja, jeg prøver også! Jeg er master kirurg, jeg skal nok finde det! Som jeg næsten ikke har fundet nogen som helst. Ellers må vi bare huske, hvor det er. Vi har fundet næsten alt! Vi mangler kun én!
Jeg gør lige hurtigt. Prøv igen, uden at fejle. Vi har fejlet 5 gange, helt ærligt! Hvad der overrasker mig mere, at patienten overlever hver gang. Han dør. Jamen, han lever jo igen, når vi trykker prøv igen. Jeg går lige det der med, at vi har fjernet alle bakterierne, og hans blindetarm, der er ved at springe og alt muligt, men endetarm ad. hans blindtarm og sådan. Men det der med, at han har en enkelt bakterie tilbage. Nej. Rip, rest and rip, you died. Pepperoni. Yes. Rest in pepperoni, you died. Jeg håber ikke, du spiste for meget pepperoni. Ej, men helt ærligt, hvor er den henne? Hvor er du henne? Kom så og vis dig frem. Vi giver dig tæsk, hvis du ikke kommer frem nu. Hvor er du henne? Hvor er tæsket henne? Okay. Bare vent til, at... Hvor er den henne? Faktusene, de er jo... de er jo lilla af. Så måske skal vi huske at kigge lidt på vandet også i tilfælde af... Du siger noget. At vi måske kommer til at overse noget, du ved, sådan en rigtig illusionsting. Hold op, Sviske, det er bare sådan noget der, ikke? Jeg vil blive så svinget. Jamen, det er lige præcis det, ikke? Men nu har vi den her. Den endetarm der, den har jeg. Åh, vi har 4 sekunder til at finde en baktusse. Hvor er baktusse henne? Altså, jeg prøver sådan at så kigge sådan lidt bag de her vandfald og sådan noget. I håb om, at den bare ligger, ja, et eller andet rigtig, rigtig dumt sted. Nej, helt ærligt. Det her er dumt. Det er det dumt. Det er dumt og farligt, det her. Hallo, bakterie, sig kuk-kuk! Kuk-kuk! Sig kuk-kuk, bakterie, please. Vi ved ikke... Hvor er den henne? Jeg ved det virkelig ikke. Hvor er den henne? Det er som om den troller eller sådan noget. Men der er jo intet herovre. Jeg kigger altså lige nogle andre steder, end vi normalt plejer. Du ved, bare for en sikkerheds skyld, så... Okay, jeg prøver lige sådan, bare lige at holde øje med det der vand der. Det er ikke ærligt, som du sagde, at der bare er noget Sisk, i vandet. Sisk, har du overset den her? Hvor? Oh my god, Sisk, du har overset en! Hvor var den? Den var over i starten, på din side, i venstre side. Helt starten? Ja. Eller, du ved, der hvor vi splitter os fra hinanden. Hvor var den? Den var over ved en af de der bruger på vej over mod din side. Jeg håber, du har det dårligt med dig selv. Nå, undskyld. Jeg er en bedre kirurg, end du er, og du kan ikke gøre noget ved det. Du har fået alle bandagerne, så du er nok en bedre kirurg. Ja. Se, nu skal du bare se, hvordan Sami gør det her. Prøv at se, hun er professionel nu. Sami bliver ikke kirurg, Sami er sygeplejersk. Du er nurse. Ja. Det er rigtigt, jeg kan jo ikke blive det. Hello, nurse. Hold op. Okay. Ej, det er den forvirrende operation sted. Commencing! Dun-dun-dun-dun-dun! Gør lige dun-dun-dun-dun-dun, og så dør du bare ved det samme. Dun-dun-dun-dun-dun. Okay, jeg skal nok prøve at kigge på væggen og op på loftet. Det her er et spooky sted. Så... Ej, det er sværere end den her, Grunny. Ej, jeg har fundet en! Bing, bing! Okay, så er der nok ikke flere herovre, fordi nu har der lige fundet to herovre. Yes, så prøver jeg så at gå den her vej i stedet. Okay, du går den vej, så går jeg den her vej. Yes. Så skal jeg? Ja. Har du egentlig sådan... Tror du, at man godt kan gøre sig selv mikroskopisk, når man bliver voksen? Okay. Nej, når man bliver voksen! Ikke voksen! Ikke på den måde. Så det er fysisk umuligt at gøre folk mindre. Det kunne da godt være. Kunne det ikke være sejt? Du er ligesom flyvende biler. Så flyvende biler! Jeg kan godt, du sammenligner det, at krympe en person sammen til en lille størrelse, man går ind i en krop på en person med en bil! Kunne det ikke være sejt? Hvor har du fundet den henne? Jeg fandt en herovre! Og på den modsatte side, hvor du henne? Så tror jeg faktisk, jeg godt ved, hvor jeg skal lede nu. For at finde den sidste... Nå, mangler vi kun én! Jeg har fundet den sidste! Her er den sidste henne! Dejligt! Nice! Så har jeg lige det. Og det var blindtarmen, det der. Okay. Det var det sidste, de så fjernede. Det ved jeg ikke. Hjernesygdom! Det er jo sådan lidt mere... hardcore. Er det bare mig, eller har vi ikke fundet mig endnu? Har de fjernet mig fra banen? No, de må ikke have fjernet dig! nej! Nu er Sami populær. Ja, jeg er mega populær. Lad os hoppe videre! Ej! Jeg hader parkour! Har jeg nogensinde nævnt det?
Hvor er Baktusse? Hvor er Baktusse? Det er Baktusse henne. Jeg smadrer dig nu. Hvorfor dør du hele tiden, Svesk? Jeg ved ikke, hvorfor jeg har så svært ved at hoppe på de her. Sami er dårlig til at hoppe. Sami er dårlig til at hoppe. Hey, det er over os, hvis man kan komme højere op. Der synes jeg, du går hen. Det er op mod hjernen. Der synes jeg, du skal hen. Men jeg kan ikke forklare. Der skal du... Au! Jeg tror faktisk, det er vejen mod lige ud, man skal hen for at kunne nå derop. Jo, det er den her vej. Jeg kan godt lide, at man har sådan en trappe inde i sig. Wow! Prøv at komme herover og se, hvor godt skjult den her den er. Du skal næsten se det. Prøv at se det der. Oh my god, det er jo bare... Det er bare snud! Man skal virkelig holde godt øje nu. Oh god. Jeg kan godt lide den her adventure, men jeg synes, det er sjovt at lede efter tingene. Det kan jeg godt lide, det er sådan rigtig casual. Sådan stille og roligt. Åh nej, hvor vil det hele hen? Altså, jeg har fundet hjernen nu, men... Den skulle skæve ud. Den er lidt højt op. Åh nej, jeg tror, man skal parkour derop. Åh nej! Okay, det er faktisk ikke så slemt igen. Det er egentlig bare jeg har fundet en knogle også i stykker. Den kan jeg faktisk lige nå over til. Det var faktisk godt spottet. Ui, sådan der. Sådan der. Og så fortsætter vi videre. Så. Åh, hvad er det? Wow. Hvad? Er det tog, eller hvad er det? Hvad? Hvad er mig, der sådan... Hvorfor har det på fornemmelsen, der er en sky? Jeg tror, vi får... der er en sky i hans hjerne. Jeg tror, jeg har slået skyer fra, ja, så jeg tror ikke, jeg kan se det. Jeg tror, jeg har slået skyer til sig med mig. Der ligger hans hjerne op mod skyerne. Tja, han har vist hovedet op i skyerne. Den siger, der var jo brain damage. Bøp! Okay, hvor er den sidste, Svisk? Okay, den sidste? Godt spørgsmål. Jeg har fundet den. Nå, nice! Kan du nå op til den? Jeg dræber hele tiden mig selv. Nej, det er fint! Sådan der! Nej! Næste patient! Nej! Seriously? Har det fjernet mig fra den? Nej, du skulle jo også være med i den! What? Nå, vi ventede på os operere dig! Der er super Trinity, ikke? Du er bare sådan mig. Jeg kan godt lide, at han havde mig før i tiden, ikke? Hvorfor er du væk? Farvel! Så skal du ved godt, hvad du skal gøre nu, ikke også? Hvad? Du ved godt, hvad du skal gøre nu, ikke også? Hvad skal jeg? Du kan... NT. Sådan der. Bum, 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 bum. Den er det vise var dit had for den her adventure map. Den er dum. Den... Du bliver gang. Jeg smadrer det hele. Nej, den kommer til at lægge så meget. LOL, der er en blok tilbage! Har du nogen anelse om, hvor meget dynamit det der egentlig lige var? Det var 3000 dynamit. Hvordan den blok overlevede? Hvad er det der? Det er en jernblok, okay? Det er godt nok. Lige en gang til. Hvorfor? Det hele er jo væk! Jeg indrømmer, det er en flot effekt alligevel. Det ser da meget flot ud, gør det ikke? Jo. Oh my god. Typisk. Jeg så glad, man så lige tager så sætte en adventure map, og så er du bare væk. Ja. Men udover det, hvad synes du ellers om map? Den var fedt lavet, og den var ret kreativ. Jeg vil også sige, den var ret kreativ. Den var meget simpel. Den var meget hyggelig, synes jeg. Det var meget hyggeligt at spille alligevel. Yeah. På trods af, at... Vi nåede det stadig, noget. Men jeg kan godt forstå Siskes lille frustration. Han nåede ikke at skære i sig selv. Nej. Hold op, det lyder bare slemt. Prøv at se, vi lyver ikke, altså, det er sådan et, det er det her, vi så i den video, så tænkte vi, hey, er jeg med i den? Og det værste af det hele er, jeg ikke opdagede en ting, ikke? Prøv lige at se det her. Og det er det, by the way, af en YouTuber, der hedder Zetkey, så, damn you, Zetkey, du skal se, der står, please fix Robserop. Der havde jeg slet ikke tænkt på, at det adskiller sig totalt meget fra alle de andre, så han har selv været inde og ændre det. Så du har faktisk narret os. Ja, jeg havde slet ikke tænkt på den måde, det skrevet på, også bare sådan lidt.
det skiller sig for meget ud. Det skiller sig meget ud. Jeg tror bare ikke, jeg havde indset, at det var noget, han havde lavet selv, eftersom han sagde, det er jo Robin Samson. Sådan, nej, det hedder jeg ikke. Jeg hedder ikke Robin Samson, det hedder Robin. Men, så jeg håber, du er glad, for du har lige... Du har lige sådan... Snydt os mega meget til at tro, at vi var med i mappen. Din butt. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor jeg skulle være med ind, fordi han virkede ikke som en dansker, ham eller har lavet mappen. Så nu ved I det, og så synes jeg, at I alle sammen, ikke bare, vi skal alle sammen sige, at Zetki, det var godt gået, at du fik snydt os på den måde. Fordi ja, men jeg synes faktisk, det er lidt pinligt fra vores side, men samtidig så kan man ikke lade være med at grine. Det er lidt cool, at vi bare har troet, fordi du var den her, så det er godt gået. Ja, rigtig godt gået. Vi vil sige ret mange tak for smadret udfangs, og ja, bye bye!